Torben. De der tips, du gav mig. Hold da kæft, de er gode. Nå ja, den om kvinder. Nå ja. Ved du hvad? Jeg tænkte på, nu skal jeg snart til den der danskprøve. Ja, jeg ved det godt, men jeg skal tage den. Jeg tænkte, du er jo en rigtig god dansker. Kan du så ikke vise mig lidt kultur? Fordi jeg kan forestille mig, at der kommer meget spørgsmål om kultur. Ja, du ved jo alt. Du er en god dansker. Du kender til alt og alle ting. Ja. Altså kunst. Ja, også det. Nu er det vigtigt for den danske kultur. Sagtens. Kom nu! Hvor du tænker på, når vi snakker kunst og kultur og sådan noget. Kunst det er jo ikke noget, du går ud og finder i et supermarked. Er det ikke? Det er heller ikke noget, du finder på gaden. Du må ligesom åbne op, søge udfordringer. Man kan sige, at faktisk så er det er lidt ligesom at gå på lokum og læse avisen. Er det det? Forstår du? Er det kultur? Det må man sige, det er dansk. Det er dansk kultur. Hej. Har du noget ild? Ja da. Det har jeg da. Du har sådan nogen der? Mm. Ja. Så skal det bare suge. Ja. Kom igen. Ja. Tak. Hvad er det, jeg kan gøre for dig? Nej? Nej. Farvel. Farvel. Hej. Ja. Ja. En anden vigtig ting med kultur, det er, når du står og snakker med en, som forklarer dig noget med kultur. Også. Vær sikker på, at det er en, der ved, hvad han snakker om. En, der ikke prøver på at stå og bilde en eller anden. En, som tror, han ved noget om det. Ja. Også. Hvis du møder sådan en, så nikker du bare og siger okay. Også. Okay. Det er jo så et tidligt værk af Leonardo. Leonardo hvad? Ja, Leonardo... ham, DiCaprio. Nå, ham! Men det var inden han flyttede til Italien og begyndte at lave film. Okay. Som han jo begyndte på senere. Ikke? Nå. Så den er jo gammel. Den er jo rigtig gammel. Ikke? Og det er jo mange år siden. Ja, okay. Så den er jo virkelig, det er også et rigtig godt stykke kultur. Ja. Hvor gammel er den? Ældre end mig? Nu kan jeg ikke lige huske, men den er gammel. Den er meget gammel. Er den før krigen? Det er den. Det kommer også an på, hvorfor en krig. Men det er den. Det er den. Så Ældre end mig også. sådan ser den ud. Ikke? Men de har pletter. Det brugte de meget dengang. Ikke? Det er jo kunst. Det vil sige, at alle kvinder er kunstværker. Kom, Volle. Der er flere, vi skal se på. Nej. Kom så. Ja. Se, Volle, det her det er nok Danmarks største bidrag til kultur. Er du sikker på det? Uden det her, vi slet ikke kunne overleve. Det er hele vores eksistensgrundlag. Så må det være sagt. Det kan jeg nå dig for, det er. Ja.